Så det er jo heldigt, at du sidder der, og du har lige det rigtige udseende til at løse det lille problem. Du har ikke noget mod at være min dukke 5 minutter, men tak skal du have, Henrik, det var godt. Det er jeg rigtig glad for. Inden vi går i gang, kan du lige fortælle lidt om dig selv? Hvad laver du? Selvstændig. Du er selvstændig? Ja, inden for hvilken branche? Bilbranchen. Bilbranchen? Du sælger biler? Ja. Det kan godt være, at vi skal finde en anden. Så, ikke fordi jeg har ikke noget imod nogen fra bilbranchen. Det bliver bedst, hvis det er med lidt hurtige reaktioner, det her. Du har simpelthen dit eget firma, hvor du sælger. Hvad er det for nogle biler, du sælger? Hos jer tyske. Ja, Mercedes og... Nej, hvad? Vældig mest. Ja, okay. Og det klarer du helt alene, eller har du en masse folk under? En ansat, som jeg klarer også biler. Ja, fint. Nu skal du... Har du en kone og børn? Kæreste og barn. Ja, kæreste og børn. Er hun sød? Ja. Okay, hun er med i aften, kan jeg høre. Ja, godt. Hvad har du fritidsinteresse? Fodbold, blandt andet. Ja, du spiller selv på højt plan? Nej. Ja, du spiller selv? Ja. Okay, hvor spiller du? Nu er det grundfører. Ja, det lyder spændende. Okay, kom herhen. Se, det du skal gøre, det er jo smadligt. Du skal starte med at give mig din venstre hånd. Ja. Og så skal du stille dig sådan, vores godsnød står på en linje her. Ja, og så skal du bare slappe af. Mentalt ind i dig selv. Du skal ikke være anspændt. Bare slappe af. Prøv lige at tage en dyb indånding. Det plejer jeg at hjemme lidt. Ej, en dyb indånding. Der kan man se, at brystkassen bevæger sig. Kom så. Ja, så langsomt ud. Det er godt, ikke? Og så skulderrullingerne. Ja, kom så. Ligesom før en vigtig fodboldkamp på rundfør. Ja, det er godt. Det er godt. Ja, det virker ikke. Det ser sjovt ud. Og så skal du bare slappe af. Glem alt om det her arrangement. Forestil dig, det er en ganske almindelig dag, og du passer dit arbejde. Ja, det var godt. Og så skal du bare åbne munden, når jeg trykker dig i hånden. Det er da nemt, ikke? Når jeg trykker dig en gang i hånden, så åbner du munden en gang. Og du skal ikke få nogen lyde. Du skal lige forklare ting, inden vi går i gang, fordi det er jo ikke meningen, at Henrik skal blive til grin. Så vi skal lige vide, det er faktisk ham, der skal lave det sværeste. Så hvis vi ikke klarer det så godt, så må I blive over med os. Til gengæld, hvis det går godt, så er det Henrik, der skal blive fattet. Vi skal lige øve os først. Jeg trykker, du åbner. Ej, det er godt. Man kan da godt se, det er en serie, vi har med at gøre i hvert fald. Nu gør vi det eneste, så vi er nødt til at lægge i hånden. Så skal du holde munden tilsvarende længe åben, ikke? Det vil sige, ja, vi prøver. Ja, det er rigtig godt. Har I nogensinde været i Kattegat-centret? Nu vil jeg godt blive om at hjælpe os lidt. I skal bruge jeres fantasi, og så skal I forestille jer, at Henrik her er en lille dreng på 5 år. Han har en korte bukser på og matrostøj. Og hvis du tager højre hånd op og holder sådan her, så kan I godt se, at han holder sådan en lille usynlig tættebjørn, ikke? Det kan I godt se for jer. Ja, han er ikke sød, og nu skal vi have fundet en stemme til lille Henrik. Og fra nu af til færdig, så må du ikke sige en eneste lyd. Du skal kun koncentrere dig om, at du runder op det rigtige sted. Godt. Og jeg håber, du var ret. Jeg havde tænkt på sådan en lidt dybere stemme. Nå. Nej, det skal være sådan en mellemting. Det skal være, forestil dig, der er sådan et ung par, der kommer ud fra Kødby, og du har lukket motorhjelmen op derfor, at man sådan frem og sådan noget, og konen, hun ser meget lyshåret. Og næsten lige så sød som din kæreste, så du skal også stå med de sælgesmil der, så det er jo svært at koncentrere sig om så mange ting, så det sker det uheldigt, at låget der, gøllerhjem der, den ryger ned over din tommelfinger. Nu vil jeg godt have til at demonstrere den stemme, du bruger, når det går op for dig, hvor meget sådan kølerhjem der i virkeligheden bare er, ikke? Ja. Så skal det være lidt mægtigt. Det er så med sød til det, Bjørn, hva'? Ja. Er du glad for den? Ja, det forstår jeg det godt. Ved du hvad bruger du den der til? Jeg sover meeting, sover du med? Det er dejligt. Er hjemme om natten? Nej, på kontoret. Okay. Det lyder godt. Nu skal du være, jeg havde tænkt mig, at vi skulle synge en lille sang sammen. Om din teddybjørn. Er du god til at synge? Ja. Den lyder sådan her. Jeg har en dejlig lille teddybjørn, som Jotle kan, han hedder Søren!
Jeg går og jodler for ham hele dagen. Det synes han er sand. Og om morgenen, når vi springer ud af sengen, skinner solen. En ny dag er begyndt. De synes alt er skønt. Og om aftenen, når vi putter... Hvad siger du? Det skal du ikke skamme dig over, altså. Hvis du tror, det er nemmere, så må det for min skyld godt til tænder ud på slængen, det gør ikke. Og om aftenen, når vi putter os, så synger vi en sang. Og Søren jodler ned hver eneste gang. Ja. Nu er vi kommet til finalen, og du skal jodle. Det vil sige, du skal bare fortsætte, som du ikke selv har gjort. Og nu må du åbne lige så tosset lidt. Bare du åbne den rigtig højt hver gang.